Det er faktisk med, at man smider en bold her central, og så kører den. Man tager en bold her central, så er bolden holder 3 meter fra en, André. Så må du skulle fra som færdig. Fordi så ligger den bare ned i bagrum, og så er vi bagud 1-0. Altså, hvis man er 3 meter fra en mand med bolden, så presser man det. Det er man altså nødt til. Okay. Jeg synes, vi får bedre fat. Bliv ved med at spille ind centralt. Spil dem lidt færre berøringer, og så Tobias, du virker som en hovedløs kylling, helt ærligt. Altså, når der er indkast, så lad være med at gå med rundt i folk. Kom ned og stå. Jeg vil godt have, I vejleder dem noget mere. Snak noget mere med William. Snak noget mere med Tobias. Snak noget mere med de unge. Det er dem, vi skal læne sig op af jer. Andreas, Jeppe, Anders. Når I bryder bolden, jer to, så driv den i fart. Så driv den i fart, hold faren, så sådan en, hvor I laver et fødselsbræk, den er ret stor. Pas på med, at når de har retvendte spillere, så må I ikke bare stå flade fødder. Så er det altså vigtigt at bare rum, fordi så længe I har spillet foran jer, så er jeg ikke så rejse på. Men hvis I løber ryggen på jer, så er jeg lidt mere bange. Så med det samme, der ikke er pres på boldholder, så fald. Thorhavn, når bolden er herovre, og Lasse ligger her, og Jeppe ligger her, og Anders ligger her, så nytter jeg simpelthen ikke noget, du ligger her. Så efterlader du et alt for stort område. Klem ind. Pas på i omstillingerne, fordi der kommer de mange folk, og de kommer tit i undertal. Tobias Hørnesen, der er du også nødt til at komme med ned. William, du er nødt til at komme med ned. Andreas, du er nødt til at komme med ned. Og så kommer vi til at spille i undertal. Fortsæt lige med konceptet lige nu. Jeg vil godt lige have, at når vi lægger lange bold, så lad være med at spille på ham stopperen, der er stor. Så forsøg at lægge den imellem de to stopper. Eller opover, eller ned i det tomme område, som Andreas eller Mathias. Det vil jeg kan løbe ned i. Det er klart, hvis vi er bagud 1-0, der mangler et kvarter, så satser vi. Jeg synes, at attituden har været bedre de sidste 10 minutter. Hårdt arbejde.